syd sammen. Ej, hvor sejt. Vi har ødelagt bluserne. Og syd den sammen. C'est pas beau, Jenny. C'est pas beau. C'est pas beau. C'est pas beau et c'est pas beau. Thank you.
Ja, dann leg ich gerne. Den her måned, jeg har fødselsdag. Ja, du har fødselsdag snart. Om 28 dage. Det er nyt jo, det her Star Wars ting nu. You're welcome. Thank you. Du har te. Vi fylder de tre kopper op. Her er de tre skøre. Mærkeligt. Det er stærkt vel. Jeg overlever. Det er lige din mors kop til den der. Ej, hvor så tasken der. Ej, hvor den fed. Men den kan lige glitre. Nej,
har sjovt deres lærer. Nye pasholder. Men vi kunne ikke have dem på, fordi... Jo, vi kunne godt have dem på. Jamen, vi kunne konstant have dem med. Ja, det er sådan en anden ting. Fluffy. Nej.
Ej, har du set den her? Det var faktisk ikke så galt, det der. Nora, tu n'aimes pas ça? Non? Ok. Comme tu n'aimes pas, moi je peux prendre, parce que c'est pas vraiment pour faire la même chose. On est en fer ici. Oui, je crois que c'est ta taille. Nora.
Jeg skriver. Hey, den er ny. Hvad sker der, hvis du trykker øret? Åh, den virker ikke på den her. Nå, den lyser bare. Det er som en nattelampe. Ej, hvad er den her? Må lige høre den bøvs. Vent lige. Stop. Lige med. Det er blevet lavet om til et legetøj. Han er et legetøj jo. Ja, den kan et eller andet.
Hvad er den der? Den er ikke ny for, den har været altid. Jeg har ikke set den før. Jeg viste den der. Det skal du i hvert fald. Hvad så lige ved sketchpad? Ja, det er noget, der er der. Hvad sketchpad siger hun? Så er det en ordpad. Ja. Sketchpad, hun. Come on, that's it. You want that? Get some of this off, come on. Faktisk en meget fed kop. Ja, jeg synes også, den er sød. Du ved godt, at det ikke er for børn, ikke? Ja, det ved jeg godt, Gabriel. Kan jeg selv få en? Om du kan få en, jeg tror ikke engang, dine ting kan være i.
Ah, det er okay. Korvoren er blevet ond. Gabriel, pas på. Rein, okay?
hope you guys enjoyed that video, and do remember to give it a thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel. And there's a lot of merchandise videos on my channel, so go check it out. See you guys. Bye.